Kan du ikke lige tage et billede af det, og så kan vi hænge det op hjemme i køkkenet? Vi skal nok ikke stå på. Nej, det skal Ups! Ja, det må jeg sige. Ja. Og de kan også alt med computer. Også det. Og iPad, når jeg skal komme efter dig. Men vi har et barnebarn her i Jesper. Og så til Jesper. Han har sådan en søn. Og det der, lad mig. Nu skal jeg vise dig. Ja, ja. Det er da nemt nok. Skal vi ikke starte det? Skal vi ikke starte det? Skal vi ikke starte det? Skal du se dig selv og have et billede af dig selv? Nå, jeg tror, det er